Så jeg har ikke sådan rigtig nogen nye ting, jeg sådan beskæftiger mig med. Det hele måske bare blevet en lille smule større eller mere omfavnende. Der er faktisk ikke sådan en ting, hvor jeg sådan kan sætte en finger på, at det er noget, jeg gør her efterfølgende. Men der har været rigtig mange ting, som jeg sådan har gjort lidt halvt inden da, hvor det var sådan lidt, det har så fanget interessen efterfølgende. Og har ligesom holdt ved. Jeg kan godt lide at skrue på biler. Jeg har en Toyota Supra. Den er fra 94 af. Så den er snart klasse. Så er der jo tunet til 260 heste eller sådan noget. Nej, den kommer 330 heste standard. Så er den standard. Gør den det? Ja. Så den er sjov. Det er den. Det er også et dyrt legetøj, men jeg har også et saltvandsakvarie. Så det er sådan helt, men det, ja, det giver en anden ro. Så jeg har ikke sådan rigtig nogen nye ting, jeg sådan beskæftiger mig med. Det hele måske bare blevet en lille smule større eller mere omfavnende, bredere. Det er jo sådan en af de ting, der kunne lade sig gøre, fordi man også har fået noget erstatning. Jo. For det vil jeg ikke have råd til ellers. Jo. Jeg har en ganske almindelig konstabelløn og har haft det de sidste mange år. Jo. Og den bliver man ikke tyk og fed af. Jeg har ikke kunne tage på øvelser eller sådan noget. Så alle de her tillæg, der er gode at have, det ja, har bare været ærgerligt. Jo. Så jeg heldigvis har haft noget erstatning, og så kan tage lidt af, ikke også? Så det ikke bliver for surt i livet. Jo. Og nogle af pengene er blevet investeret fornuftigt, og andre penge de bliver brugt, så man ligesom husker at leve i nuet. Jo. Fordi at, jamen, jeg ved ikke, om jeg lever i morgen. Jo. Det giver et stort frirum, altså det at man ikke skulle bekymre sig om, at jamen, har lyst til at give lillemanden en lidt dyr legetøjsbil eller et eller andet, fordi at, så kan det være, at den måske kan bruges lidt længere tid eller sådan noget, men ja, man vil ikke have haft råd til det normalt, altså sådan lidt, ja, så har man mulighed for det, ikke også? Men det der med, når man oplever folk, som har været ude for at miste et job, eller altså forskellige ting, hvor de er nødt til at få hjælp af det offentlige, så tit så bliver det sådan en klønk, synes jeg, hvor at, jamen, du får faktisk hjælp, så ved jeg godt, det er ikke, du får ikke mange penge, og det er svært at få det til at løbe rundt, men du får faktisk hjælp. Altså, prøv at værdsætte det i stedet for.